Hej YouTube, og vi håber her fra Crown Boys, at I har haft en rigtig glædelig jul. Og så skal vi have LCG på banen, fordi han er åbenbart helt målløs. Jeg er helt målløs. Vi håber også, at I får et rigtig godt nytår, og håber, at vi får brugt en masse timer sammen på livestreams og videoer. Og se, at vi kan få kastet en masse nye ting ud, og håber selvfølgelig også, at I kommer igennem nytåret hele, ikke springer i små stykker. Lad være med det. I skal ikke miste nogen fingre. Nej, for så kan I ikke spille sammen med os. Nu husk det. Og vi vil selvfølgelig også prøve på at se, at vi kan få involveret jer meget mere i det, hvad vi laver. Vi skal bare lige i gang og have sat vores, hvad skal man sige, vores planer op. Og nu mangler vi lige en bestemt person, der mangler at få sit setup helt fikset op. Og det kommer nok højst sandsynligt snart til at ske. Og så kan vi rigtig komme i gang. Så for os af er der faktisk ikke andet end at sige, vi har lavet sådan en lille ting til jer. Og vi ved godt, det ikke er meget, men her kan I se det. Godt nytår. Hej hej.